Hej folkens, og velkommen til den her video, og i dag der skal vi spille lidt GTA V5. Ja, vi er lige lidt ved lufthavnen, og så skal vi ud og prøve nogle fly. Nå, jeg tror vi starter med at finde et godt fly. I må undskylde, min bil er lidt smadret, det er bare... Nå, her. Den er lige... Jeg havde lidt problemer. Lad os tage det her. Og nu skal vi egentlig flyve lidt rundt og lave lidt tricks, hvis vi ellers kan få styr på det her fly. Det flyver udmærket og også rimelig hurtigt, så den er okay. Ja, så landte vi lige her. Jeg tænkte lige, vi skulle prøve noget andet.